Nu kommer der noget sprit på, tror jeg. Det kan være, at vi lige får et lille hyl. Det her, det er noget pre-shave, der kommer på. Til, pre-shave? Så man blødgør hårene på skægget. Og det er det, René han bliver udsat for lige nu. Og så skal der, William, bagefter god gammeldags barberskum på, gætter jeg på. Ja, det er det. Og det er noget, som jeg selv har blandet op med barbersæben. Altså, du blander din egen barberskum? Ja. Det må jeg sige. Det er meget moderne. Og så har du noget meget varmt vand der. Hvad skal det godt gøre godt for? For at åbne porerne inde i skægget, så man kan komme ind og få skåret, og så man ikke knækker hårene af i stedet for, så man kan få skåret dem af i stedet for. Nu vil jeg meget nødig hunse med dig, når du skal rave René skæg af, men vi skal jo nå det hele på relativt kort tid, så går du bare lystigt i gang, René. Og jeg kan sige, at det der vand, der var på det der håndtag, det var meget varmt. Ja. Nu kommer den hjemmerørte barberskum. Og den bliver ført bekendt. René, prøv lige at sætte mikrofonen op til din kendt, så vi kan høre. Ja, der er nogle stubbe der. Ja, og det føles dejligt behageligt. Ja. Og det er, for det kan jeg huske, William, at min far han fortalte mig i gamle dage, det er noget med det grævlingehår, der sidder på den dagen. Ja, det er det. Det er det ægte grævlingehår. Og det er også derfor, at det er det kvalitet, man skal have, men det er også noget, der er dyre. Så det er jo noget, der... Altså, hvis man ikke har det med grævlingehår, så kan man ikke rigtig lave en ordentlig barbering, synes jeg ikke. Nej. Det skal simpelthen være ordentligt helt fra bunden. Ja. Mens du går og smører René ind i den hjemmerørte der, kan du så ikke fortælle, hvorfor du tror, det er blevet moderne der? Der kommer ravekniven. Bare svar, mens du går i gang. Det kan vi sagtens... Hvorfor? Jeg tror, det er fordi, at mænd de begynder at kunne gøre mere af sig selv nu. Jamen, det er ikke så feminin mere at stå og lave til creme i ansigtet, man selv som mænd. Det er ved at være mere mandligt at kunne behandle sig selv. René, vi skal lige have mikrofonen op, for nu kan vi høre. Hvordan har du det? Jeg sidder helt stille. Men det er jo alligevel, William, tænker jeg, noget af en opgave at vælge at gå til barberen, som i det her tilfælde er dig, for at få ravet skægstuben af. Det tager jo ikke meget mere end et minuts tid, hvis man står hjemme foran badeværelsespejlet. Hvorfor tror du, at mænd gider bruge så meget tid og også betale lidt flere penge for det, når det er dig, der skal gøre det? Det er rigtigt, det tager ikke så lang tid derhjemme, og det tager lidt længere tid her med mig. Men jeg tager det også med en rigtig luksusprobering, hvor det tager en halv time cirka. Fordi så kan man sidde i stolen og få slappet lidt af. Nyt, at man kan sidde, og at der er en anden en, der gør det for en. Og det kommer til at være helt, helt tæt, og man får et lækker hud bagefter. Noget af det, jeg synes, der er vigtigt, når man går til frisøren, det er jo, at man får lejlighed til at tale med et menneske, man egentlig ikke kender. Så det er sådan lidt omkostningsfrit, man kan tale om det hele. Hvad for nogle historier hører du fra mændene, der sidder i stolen hos dig? Der bliver snakket om en del. Der bliver spurgt snakket om damer og biler og fodbold og basket og alt muligt. Det er jo et vildt begreb for hver kunde, jeg har. Den kunde, du har nu, han er meget stille, og det er meget sjældent. Ja, men jeg vil sige, det er behageligt, og jeg er faktisk heller ikke nervøs længere. Jeg var lige, da jeg så den der skarpe kniv der, men det går fint. Men jeg skal også slappe af. Så er helt anspændt. Ja, det er som om, du får skuldrene op om ørerne. Der skal altså lige være plads til, at William kan komme til. Jamen, jeg synes lige, vi skal gøre barberingen færdig, og vi behøver jo ikke være med hele vejen igennem, for det tager som sagt en halv time, og det skal gøres rigtig godt. Men vi tager billeder, og vi er ved at optage en lille videofilm af barberingsprocessen, som kommer ud på vores hjemmeside og vores Facebook-side. Så det er bare med at følge med på de digitale medier, så kan I se René få en... jeg synes, det er lidt tæt. Mm. Det er dejligt, du er så stille, René. Ja, ja. Siger du. Vi skal lige give lytterne, hvordan det føles. Jamen, det føles rigtig, rigtig rart, og jeg kan jo forstå, at der er efterhånden mange, der... Altså, det er noget med, at du troede, det var et par gange om ugen, folk ville komme, ikke? Jo, det troede jeg. Jeg troede, det var omkring et par gange om ugen, men det er faktisk... Altså, nu... Der er jo nogle gange, der kommer nogle gange to om ugen, så... Starten af ugen og slutningen af ugen måske nogle gange. Så det er jo... Ja, og det er flere gange om dagen, du har sådan nogle kunder. Ja, det er, jeg har også sådan cirka par kunder om dagen. Med barbering, 2-3 kunder om dagen. Det er nok lidt mere afslappet, end jeg er lige nu. Det er meget uvant for mig, det her. Man vender sig til det, men du kan jo sikkert bestille nogle tider i din ellers stramme kalender, så kan det være, at du får lidt mere ro på.